COPENHELL Metal Cruise 2017. I går stævnede vi ud fra København i en båd fuld af den fantastiske COPENHELL-stemning, en tæt pakket klub og masser af glade COPENHELL-fans. Så COPENHELL-fans forstår og formår at lave en stemning, man ikke ser nogen som helst andre steder. Og det er altså ligegyldigt, om det er på Refshaløen eller på Danskerbåten. Det som vi kender som Oslobåden. Vi glæder os allerede til Metal Cruise i 2018.